Hey, jeg hedder Morgan Solbæk og er fagchef ved Arbitas Sør. Psykologiske traumer er en betegnelse, vi giver samlet set for de skadevirkninger, som det kan have for mennesker at opleve påkendinger, som er så intense og så skræmmende, at de er umulige at integrere i øjeblikkets forståelse og er umulige at og har levende minder af i hjernen samtidig. Det er et vanskeligt begreb, psykologiske traumer, fordi det i hverdagsspråket så bliver det veldig ofte knyttet op imod selve hændelsen. Så man tænker, at en bilulykke er et traume, eller et jordskælv er en traume, eller et overfald, en voldssituation er et traume. Men det er hændelser. Det som er traume, det er skadevirkningen. Fordi det er sådan, at der er for nogle mennesker så kan det få ganske dybgående konsekvenser at blive udsat for slike hændelser. Og når det sker, så når det har lange, langtidsvarende konsekvenser, så kalder vi det for psykologiske traumer. Vi skelner mellem ulike typer traumer. Enkle traumer betegner enkeltstående episoder eller hændelser, som lader sig ramme ind i tid. Så det har et starttidspunkt og det har et sluttidspunkt, men både før og efter det, så har livet været i udgangspunktet objektivt set trygt og harmonisk. Traumereaktionerne, som kan komme efter slike episoder, de kaldes ofte for posttraumatiske stressreaktioner. PTSD-diagnosen hører hjemme her. Enkle traumer, det er efter overfald, voldssituationer, naturkatastrofer, krig osv. Komplekse traumer er en anden form for psykologiske traumer. De er mere omfattende og som navnet angiver mye mere komplekse og mye mere sammensatte. Det er konsekvenserne, som det har for mange, når påkendingerne har været vedvarende. Altså at de ikke lader sig pakke ind i en tidsramme. Der er ikke noget start, der er ikke noget sluttidspunkt. Den ene hændelse har så at sige afløst den andre over tid og skabt en vedvarende tilstand af stress, en vedvarende tilstand af højaktivering i hjernen og hjerte og nervesystemet hos vedkommende. Det er det, som man ofte ser, hvor det er snak om vold i hjemmet, seksuelle overgreb, omsorgssvigt osv. En speciel undergruppe af komplekse traumer, som er den mest skadelige og den alvorligste formen for psykologisk traumepåkjenning, vi kender, er det, som kaldes for udviklingstraumer. Det er der, hvor barn tidlig i udviklingen, tidlig i barndommen sit, udsættes for vedvarende krænkelser uden at få beskyttelse af sine omsorgspersoner og sine forældre. Enten fordi disse er syge, eller af anden grund ikke er i stand til at ivareta barnet, eller, og det er de værste tilfældene, hvor det er de voksne selv, som er krænkerne. Og det er forældrene selv, som er krænkerne eller overgribende. Denne traumetypen kaldes for udviklingstraumer.